Velkommen til TV5's julestue. I dag er det første onsdag i madvent, og derfor skal vi jo huske at vende noget mad. I dag vil vi... Ja, hvad er det her? Skal vi ikke bruge? I dag... vil vi vise jer, hvordan man kan lave pebernødder i denne hyggelige juletid. Det er jo en god julegave til folk, der er laktoseintolerante. Nu vil vi komme videre til opskriften på pebernødder. Nu er jeg kommet i køkkenet, så jeg kan vise jer, hvordan man laver pebernødder. Det første, du vil gøre, det er, at du kan finde sådan en dejlig bagepod frem her. Det næste, du gør, det er, at du vil tænde ovnen. Man vil tænde ovnen på 3 grader kold luft helst. Ja, altså man kan jo ikke bare bage pebernødder direkte på en bageplade. Og vi er jo ægte sigmamel, så derfor bruger vi husholdningsspild. Når du laver pebernødder, så skal du bruge 2 ingredienser. Det her er peber, og det her er nødder. Det første du vil gøre, det er, at du vil sprede nødderne dejligt ud over dit husholdningsspild. Så det må være nok til en ordentlig omgang, det her. Til cirka så mange nødder her, så vil der komme omtrent 50 pebernødder ud af det. Så tager du din peber, og så kværner du det sgu bare ud over. Ja, så sætter du pebernødderne ind i din forvarmede ovn. Pebernødderne, de skal have omtrent 4 timer, før de er færdige. Så ja, det er jo bare at vente. Er mine forældre stolte af mig? Kan jeg egentlig finde ud af at lave pebernødder? Den kommer man egentlig i julestemning? Nu er det gået 4 timer, og pebernødderne er blevet færdige. Det er ret mørkt nu, fordi det er aften og sådan noget. Før at du tager pebernødderne ud, så skal du huske at slukke ovnen. Ja, og du skal også huske at bruge grydelapper, fordi at, vi skal ikke have, at du får brandsår. Så skal pebernødderne lige stå og køle af i 12 timer, før de er klar til at spises. Den her video, den er produceret i samarbejde med PostNord. Med PostNord, der kan du få leveret dine julegaver lynhurtigt, hvis du er heldig. Det går ikke så hurtigt. Den her video er også produceret i samarbejde med Bilka. Det er fordi, at i Bilka, der kan du købe en tænkehue. En tænkehue, den kan du have på hovedet. Du kan opbevare den i dit skab. Du kan tage den med ud til din bedstemor. Eller putte den i en nettopose. Køb en nissehue. Nu er pebernødderne færdige og klar til at spises. Jeg synes lige, vi skal prøve at smage dem en gang.